Jeg hedder Cecilia Lønning. Jeg er kandidat for Venstre i Københavns Storkreds, og det er første gang, jeg stiller op til Folketinget. Jeg er 35 år og bor her i København sammen med Anders og vores 2 børn, og arbejder til daglig for HR-konsulentfirmaet Møter. I fritiden løber jeg. Jeg har faktisk gennemført 3 maratonløb. Jeg går i teateret til koncerter, og så er jeg hardcore FCK-fan og har i snart 10 år haft sæsonkort til Nederse. Jeg stiller op til Folketingsvalget, fordi jeg synes, politik er super spændende, og fordi jeg gerne vil være med til at præge Danmark i en liberal retning. Jeg har de sidste 3 år siddet i borgerrepræsentationen i København, og nu synes jeg, at det kan være interessant at følge nogle af de kommunale problemstillinger på national plan, samtidig med, at jeg vil få mulighed for at kæmpe for Københavns interesser på højeste sted. Jeg synes, jeg har en masse at byde på. Ikke mindst, fordi jeg ved, hvad det vil sige at være voksen i dagens Danmark. Jeg har arbejdet i mere end 10 år i forskellige firmaer i den private sektor. Jeg har 2 børn, der går i daginstitutioner. Og jeg har samtidig fået en god skoling i, hvad politik er, gennem mit arbejde i borgerrepræsentationen.